Hej og velkommen til den her video. I dag skal mig og min ven spille Fortnite. Og spille Red vs. Blue. Crazy Red vs. Blue. Og det er så sjovt. Og ved du hvad? Jeg har lige fundet en lille secret her i The Simpsons Battle Passet. Og den secret er faktisk, at hvis man har donut backbladen på, så hver gang man får et kill, så bliver der taget en bid af donuten. Ja. Ja, der er spist mere af donuten. På et tidspunkt, så forsvinder min backblade jo helt. Eller så tror jeg, den kommer tilbage. Ja. Doni. Men homie er nok heller ikke lige den bedste til at lave headshot snipes på en pili, som jeg lige gjorde. Boni. Og det vil gøre mig mega glad, hvis I gælder subscribe til min kanal. Og abonner. Det vil gøre os så glade. Ja. Især fordi vi prøver at ramme 100 abonnenter. Det vil vi gerne. Og hvis I har lyst til at være en af de OG's, så subscribe da lige. Ja, det vil gøre os sindssygt glade. Hvis I lige gælder tryk på det der. Hvis I har lyst til at være en af de OG's. Og vi vil sætte stor pris på det. Ja, rigtig stor pris. Så subscribe! Og vi vil også sætte rigtig stor pris på bare et lille like. Ja. Det vil vi sætte rigtig stor pris på. Det er dig. Stupid sexy. Boy, you know is what that's it. Make nothing mad. I'm full. Det du er, Evil Homer. Du er en Evil Homer. Hvad du er, Evil Homer, der lige døde af mig. I am Evil Homer. I am Evil Homer. I am Evil Homer. Evil Homer, Homer. Evil Homer. Evil Homer. Evil homie. Christian? Ja. Okay, godt. Jeg skulle bare høre, om du stadig var. Nå ja. Kom så, Christian. Du kan godt. Hey. Okay, jeg var sygt low. Ja. Hvor kom hende der backup pige lige fra? Alle beds vil forsvinde med et kabrag. Jeg er et free kill. Shit, hun er sindssyg, hende der. Please, anybody, kill me. I'm a free kill. Bro, yeah. Yeah, let's go. We gonna crack some 90s, yeah. Let's go. Now I can finally 90 you.
Hvis den her video, den rammer 50 abonnenter, så må I vælge, hvad for et spil vi skal spille, eller hvad vi skal lave i den næste video. Ja, og bare skriv det i kommentarerne, hvad I godt kunne tænke jer, at vi lavede. Ja. Kristen, det er mig. Who knows what's that shit? Altså, jeg er næsten level på det her. Det er legit også. Når jeg lige har stedet det der level, Kristen, jeg nok snart stiger, skal vi så gå ud og spille Battle Royale, så det er, jeg kan få home. Jamen, ja. Fordi der... Nej. En stjerne min kæde. Please fik jeg XP. Ja, jeg fik faktisk ret meget XP. Næsten. 11. Kristen, hvad laver du? Ja. Når var det dig? Ja, det er fint. Ja. Nej, Nej, Kristen. sorry. Ja, det er fint. Jeg prøver bare at drikke hende af den anden der. Den Easy Man Toilet Seat. Men hvorfor er jeg blevet så dårlig til at æde? Evil Home! Siden hvornår kom du? Evil Home! Du har været. Stranger Things. Did you know Fortnite making a collab with Stranger Things? That be having some strange things. We are them dusty. Calculations, but you know is what the shit. Man. Lazy man toilet seat. What the shit. 12.000 XP mangler jeg bare for en lille level. Ej, kom nu, banan. Lad mig nu godt dræbe dig. Dræb dig. Kristen, er videoen stadig dig? Ja. Okay. Og I er de bedste. Hvis I gælder subscribe. Ja. I kunne virkelig mene alt til os. Og I har aldrig set mit ansigt. For det her er kun anden video, jeg er med i. Men Ja. mig og Kristen, altså ham her YouTube-kanal, jeg har set mange gange på næsten alle hans videoer. Vi skal faktisk giftes. Ej, det skal vi altså ikke. Jeg er altså en dreng, så nej, vi skal ikke giftes. Nej, det var svært ikke så, hvis vi shootede. Damn, got those gears. Kristen, kan du ikke lige komme over, så jeg kan headshot dig for noget XP? Nej, jeg prøver at pushe en eller anden lige nu. But I need some XP to steal 11. 7 up. 7 up. I'm broke for 7 up, bro. You take that nap and you go. Shit, han er crazy on dig. I wanna pump, I don't want snipers, but they bring me to the lobby. So give me your call. I just lost the game because you're yapping. Just stop yapping, just like that.
Så jeg troede, du skulle til at dræbe mig, fordi det var, at du sagde, at du ville dræbe mig. Og så vil du få XP. Nå. Nej. Men jeg spurgte, om jeg måtte, fordi det kunne være lækkert. Fordi så kunne jeg stige et level, så jeg kunne mangle 3 levels, før jeg havde homie. Hvad havde jeg? Homie, dado. Men ligesom, så vil det være det samme med mig. Hey, den lille dreng her, han flyver altså i en helikopter. Han har overhovedet ikke fået lov til det, but han er lige glad. Han er lige glad. Han er mega sej og mega dej. Oh no. How will is that? Damn, you got those skits. I wanna pump by don't from snipers for the bring me to that law pins. Forgive me, you pump. Christian, Ja. må jeg please godt dræbe dig for lidt XP? I wanna pump by don't from snipers for the bring me. Fordi at jeg mangler nærmest ikke no XP. For jeg har stiget levet ind. Bare et lille vind. Bare en lille smule Christian. Kom nu, Christina. Gør det nu for mig, Christina. Kom nu, Christina. Christina. Vil du ikke være en god dreng og give mig lidt XP? Alle sammen, tak fordi I gad at så med. Det vil gøre os mega glade, hvis I gad at subscribe og abonnere til Nu har vi min jo kanal. sagt det nok, Christen. Så tak fordi I så med. Vi elsker